Du tænker sikkert, at det her er verdens dyreste kop kaffe. Men det her er i virkeligheden verdens dyreste kop kaffe. Fordi når lastbilchaufføren laver kaffe, bruger mikrobølgeovn, toastmaskine, køleskab og lignende, gør han det med strøm. Strømmen kommer fra lastbilens generator. Når chaufføren holder stille, dræner han batteriet. Det betyder, at chaufføren ofte må holde i tomgang. At producere 1 kW strøm under kørsel koster 1 liter diesel. At producere 1 kW i tomgang koster 4-8 liter diesel. Resultatet er verdens dyreste kop kaffe. Tusindvis af lastbiler rundt om i Europa kører nu med de fleksible CIGS Plug and Play solcellesæt fra solartruck.pro. Erfaringer og data fra Solartruck-installationer viser, at en langturs lastbil sparer 500-700 liter diesel om året, selv med det mindste af vores solcellesæt.